Han skyder der med mig. Jeg skyder igen. Flinkt. Kom så med arsenikken. Skal jeg have arsenik? Ja, kun i de to tænder, hvor nerverne skal dræbes. Er det virkelig nødvendigt med sådan en masse mor? Jeg skal jo til generalforsamling i Solvænget i aften. Ja, det skal min mand også. Det kan vi ikke tage hensyn til. Svendsen svigermor kautionerede for et lån i banken. Johansen måtte flytte sammen med sin mor, der præsterede udbetalingen. Henriksens kone har genoptaget sit gamle erhverv som tandlæge. Og hvad mig selv angår, som hun sagde, så har hverken min kone eller datter fået nyt tøj det sidste år. Så de kan forstå, herr viceborgmester, det har været et hårdt job for os mandfolk at gennemføre sagen. Indrømmet, men så må jeg også være sød og gå. Mangler du et spejl? Hvorfor sidder de med den tallerken? Hvorfor? Noget pjat. Legitimation. Slagter Eliassen. Ja, vi kender hinanden. Beklager legitimation. Jamen, de kører da alle deres kød smag. Kød er ikke legitimation. Nå, jamen, vi står da også i samme kompagni i hjemmeværende, ikke? Legitimation. Jamen. Ja, her. Min huslag på. Jamen, hvor kan jeg vide, om det er deres bog? De er den dejligste kvinde, jeg nogensinde har truffet. Uha. Hvor mange har de sagt det til? Nu er de ude på at håne mig. Men det gør ingenting. Jeg skal nemlig sige dem. For første gang i mit liv er jeg virkelig forelsket. Skal vi ikke være dus? Synes de? Ja. For så har jeg krav på et kys bagefter. Kan I ikke høre, den ringer? Klokker. Jo, var det ikke den skulle? Eller gå i baglås. Jamen, det er der også for at ringe. Det ordner jeg i en fart. Nu skal vi bare se. Sådan der. Så, nu ringer den ikke mere. Skal jeg ikke heller løbe efter hjælp? Vi kan ikke løbe. Vi åbner døren, så bliver vandet ind i den gamle kælder. Jo, hvordan skal vi så komme ud? Vi må vente, til vi bliver presset ud igennem vinduerne. Stop nu lidt, Fransen. Det er ikke deres mand, de taler til. Hvor de at sige sådan? Jeg gentager for ham, hvor de at sige sådan? Her står jeg som en alvorlig tænkende husmor, og jeg taler på hele ejendommens vegne, og jeg beder dem om at passe deres job. Og så hvor de at sjåle mig og min mand på den måde? Ja, og det kan tro, jeg mener det. De er og bliver